forleden dag så jeg den her, der lå jeg som sengen rystede, fordi jeg syntes, det var så sjovt. Der står to mænd og snakker i den indre by. Så siger jeg, nå, nu må jeg se at komme hjem. Nå, har du langt hjem? Næ, jeg skal bare rundt om hjørnet og til Ballerup. Så noget, det elsker jeg. At der kommer lige sådan et krølle på, jeg skal rundt om og til Ballerup. Men vi kan godt begynde med at snakke lidt med hans forhold til hunde. Han havde først Grok, og senere fik han en anden hund, og den kaldte han Forsvinder. Så jeg sagde, hvorfor kaldte din hund Forsvinder? Det er så tæt. Det er fordi, det er så sjovt at se, hvem der vender sig om, når man kalder på den, og giver Frederiksberg det op. Så Svinder. Så var det sådan, mig? Nej, Svinder. Det sætter jo gang i noget. Men der er en, hvor Grok siger, forleden dag var jeg nede i kælderen. Jeg så en fed rotte. Jeg kunne sagtens have bidt den ihjel, men så sagde jeg til mig selv, rotter er også mennesker. Det er en meget stor pisk. Og der er også en anden dag, hvor Grok siger, forleden dag kom, var der en flue i min mad, en flue i min mælk. Død flue. Fluer skal nemlig ikke lappes, de skal snappes. Og sådan har jeg det også med hans egne fluer. Hvis man lapper dem, så får man for meget, ligesom hvis man spiser for meget æggesnaps, så pludselig kan man ikke holde mere ud. Men hvis man lapper dem, så er det altid en, der passer. Ja, den gode med det med deres mange versioner af, men jeg elsker det der med fluen i suppen, ikke? I det hele taget fluen. Hvorfor fandt Storm P på fluen? Det, der kræver længst tid, det er at lære en flue personligt at kende. Fluer elsker I, vi jæder begge. Det er derfor, hele tiden kommer igen, vi prøver det en gang til. Men han kender noget til fluer, og han kan også bruge den med. Tjener, der er en flue i min suppe, så siger han lige et øjeblik, skal jeg kalde på udsmideren. Der er også den. Tjener, der er en flue i suppen. Det spiller ingen rolle. Der er en edderkop i salaten. Tjener der en flue i summen? Ja, hvad kan de få for den pris? Havde de vendt en søløve? jeg kan også godt lide det hos Storm P, at han lever i bedste velgående. Ikke bare det, han har tegnet, men der er den dag, der møder jeg mennesker. Helst ældre mennesker, som husker noget, han sagde eller gjorde. For eksempel, når han gik i Frederiksberghave, så gik han altid tur. Så tog han altid hatten af, når han så en lille ælling. Hvorfor gør du det, sagde så en af hans venner. Ja, man kan ikke vide, om det er en skøn dag, bliver H.C. Andersen. Så han havde respekt for ællingerne. En dag gik han ud på Frederiksberg Allé sammen med Ebbe Rode, som har fortalt historien. Og så kom de ind på Frederiksberg Kirkegård, hvor han altid gik tur, fordi han havde købt gravstedet før en længe før han døde, og så kom der en rustvogn, en vogn med en kiste, og bagved den var der 14, nej, der var 100, nej, der var 2, nej, der var 400, der blev ved med at komme biler. Ved du, undskyld, jeg hørte ikke, hvad du sagde, ved du, hvem det er, der er død? Ja, ja, sagde Storm, det er ham i den forreste. En anden gang gik han en tur på kirkegården, og så han, at Storm P. stod ved en sten, så siger han, er der nogen døde? Så siger han, det er de alle sammen. Han købte gravstedet 20 år før han døde, og så gik han en daglig tur herover. Han boede jo derovre på Askov, så gik han herop. Og der gik han måske og tænkte over, hvad han skulle lave i løbet af dagen. Gik på kirkegården. Det er kun det samme gravsted, og det er en stor sten, ikke? Og så hvis I kan se symbolerne, de er deroppe, tro, håb og kærlighed. For det første vil jeg sige, at folk siger, nu du snakkede nok om fluer, men jeg kender jo ikke fluerne. Gør du ikke? Nej. Måske kender jeg 1000, men han lavede jo mange. Og for mig er de dejligste af fluerne, det er de eksistentielle. Altså, der er en, der siger, man er kun et menneske. Så siger den anden, synes de ikke, det er rigeligt? Jeg vil da nødt være 3 mennesker. Jo, det er da rigeligt at være et menneske. Og det der med at tage Storm P. med og læse en flue, før man sover, det vil jeg råde meget til. Jeg har det også sådan, så hvis jeg har hørt noget, der er morsomt i løbet af dagen, så gemmer jeg til, at jeg skal sove. Og så tænker jeg på det igen. Sådan, så man slutter dagen med et smil, måske en latter, og man begynder dagen med, at der er noget, man glæder sig til. Der findes 12 mennesker, der forstår Einstein. Der er ikke én eneste, der forstår mig. Det er en sørgelig.